Hej, det er Frederik her, og velkommen til min tredje videoopgave. Den handler den her gang primært om fjederkonstanten. Og her kan man så se, at jeg har hængt et lod i fjederen her, sådan så den er blevet trukket nedad, ligesom her. Jeg synes irriterende, når den sidder og svinger frem og tilbage, så jeg har lige lavet den lande. Jeg har valgt at tage 250 grams lod, det tungeste af de lod, jeg rent faktisk ved, hvad vejer bare ud fra lodet selv. Og så grunden til at have taget det er fordi, at så kan jeg se, hvor langt ned det er kommet. Jo længere det er, jo mere usikkert vil nødvendigvis være, at den her kommer til at lande cirka her, hvilket vil give mig en større usikkerhed, fordi at, hvis vi forestiller os, at den var helt heroppe, ville det være helt ulæseligt, og så ville en fejl være en meget større procentdel af målingen, end den er. Det er derfor, jeg har taget det tunge lodne. Jeg har så fra mit måling her regnet ud isoleret K, og så regnet konstanten ud. Den er her på 10,02. Og det glemte lige at sige, den måles selvfølgelig i newton per meter. Konstanten vil så være forskellig alt efter hvilken type materiale og hvor tykt det er. Og det kan man forklare ved hjælp af stoffets eller materialets elasticitet. K vil så viser ligesom stoffets elasticitet. Så jo højere K er, jo mere vægt skal der til, jo mere trækkraft skal der til, for at det kan blive strukket, at stoffet kan blive strukket x længder. Her har jeg så ændret massen til, jeg har ændret gravitationskraften til månen, så kan vi se her, at jeg måler x til 4 cm. Så her isolerer jeg så G. K kender jeg allerede, fordi det har vi regnet ud fra før, det er stadig samme fjeder, og så er det sådan set bare at sætte værdierne ind. Så får jeg så til, at gravitationskraften på månen er 1,603 newton per kilo. Jeg har fået tyngdeaccelerationen til svarer næsten til det, som at der står i databogen. Jeg går ud fra, at jeg har målt, det i virkeligheden nok er sådan noget som 0,041 eller 0,042 eller sådan noget, men det er relativt tæt på. For planeten X, der er det samme, der er bare selvfølgelig en anden tyngdekraft, så jeg har målt X til 0,095 meter, altså 9,5 cm. Og så er det bare at smide tallene ind. Og så har jeg fået tyngdeaccelerationen til 3,8 newton per meter. Jeg har ikke lige fundet det i databogen, men jeg går ud fra, det er Mars eller sådan noget. Lidt større end månen, mindre end jordens. Det kan også godt være, at det er en af gasplaneterne. Jeg kunne ikke finde det i bogen, så det lader vi bare lige ligge. Jeg sætter så det gyldne lod ind, som jeg så ikke ved, hvad vejer, og det kan vi så selvfølgelig også regne ud med vores formel. Hvor vi så bare isolerer M, så vi kan se, det gik, nu målte det til 15,5 cm ned, så sætter man det ind. Vi er tilbage på jorden i Danmark, eller jeg tager i hvert fald 9,82 her. Og så får vi det til, at loddet vejer 158 gram cirka. Nå, nu er mit lod sidder der svinget sådan her i snart 10 minutter på 0 friktion, så jeg tror bare, jeg finder på nogle numre selv og viser, hvordan eller på nogle tal selv hedder det, og viser, hvordan at man regner det ud fra det.
Fordi det gider jeg ærligt talt ikke at vente på det her forsøg. Det kan også være, at jeg har sat et eller andet forkert op herude eller sådan noget. Men ja, jeg regner det lige ud selv, så jeg ser formlen til, hvordan man, eller en af formlen til, hvordan man kan regne det ud, så og ja, den minder lidt om den anden. Vi har konstanten her. Hvis man gerne vil regne den ud, så skal man selvfølgelig have den isoleret. Tiden det tager for at det er færdigt med at svinge. Og så A, der er amplituden, det er hvor langt at den maksimalt svinger ned. Hvilket er for eksempel, man kan tage et eksempel på en bølge, hvor meget over, altså nu tænker jeg, hvad en bølge, hvor meget over overfladen kommer den. Men i hvert fald så er nu ikke nogen tal, men ellers så er det selvfølgelig bare at isolere, sætte ind. Med hensyn til de forskellige planeter, og altså ved forskellige tyngdekræfter, så er K er en konstant. Og det betyder altså, at vi kan se, at længden noget svinger er proportionalt med tyngdekraften. Tiden det kommer til at svinge, vil i princippet stadig være det samme, tror jeg. Men er det så bare, hvor langt fjederen bliver strukket, når man kan slippe på noget. Det betyder noget, hvor meget fart der er på, når man giver slip på det. Altså hvis man kan slippe på det, ligesom i elastikspringsopgaven, de havde for eksempel, hvor man kan slippe på det, eller hvor man laver frit fald før, kommer det til at betyde noget for hvor lang tid. Men det vil sige, at det betyder, i princippet betyder gravitationskraften ikke noget for svingningstiden, det er K, der betyder noget for den. Ja. Men, anyways, det var min video for denne gang. Till next time.